Vi starter med at blande sukker op i mel. Og her skal vi have bagepulver og kanel. Så blander vi det rundt ind til, at det er jævnt fordelt. I en anden skål der har vi creme fraiche, smør, æg og revet appelsinskal. Man kan også komme med en lille smule saftig, men pas på med for meget. Når du er færdig med at rive appelsinen, så skal vi have det blandet rundt. Og her er det vigtigt at få smørt ud, så det ikke ligger i en klump. Det må godt være flere små klumper, men det skal også være delt ud i kamfræsen. Så blander vi de våde ingredienser over i melet. Og så skal der bare røres rundt. På et tidspunkt så indser man, at det er noget nemmere at bare gøre det med hånden. Og så kan du gøre det, eller du kan fortsætte med skeen og se, hvor lang tid det tager. Lige få det hele skravet af. Og så er det bare ilt. Og det kan man sagtens gøre med en hånd. Og så er det bare indtil, at det hele der er i en klump. Når det er det, så er det bare at få det fordelt i muffinsformene. Dejen kan godt være lidt klistret, så et godt tip kan være at dyppe skeen i vand, så hænger den ikke så godt fast i dejen. Og ovnen den har vi tændt på 180 grader. Og så er det bare at få fyldt blåbær oveni. Der kan man ligesom trykke dem lidt ned, og så får vi også muffinsdejen helt ned i bunden af formen og trykket ud, så den fylder det hele. Og så skal det have 30-40 minutter i ovnen. Jeg bærer dem bare ved almindelig ovn, så der ikke er noget blæst. Så bliver de bedst. Velbekomme!